Kan I se mig? Ja? Nu er det så blevet til starten på anden runde af min juleferie. Og lige nu så er klokken sådan cirka 8 her fra morgenen af. Ja. Og nu tænker I, hvorfor tænder han ikke noget lys? Det er nemlig ikke meningen lige nu, fordi at lige nu så lader jeg svare på en kommentar, som er kommet til den sidste film. Og det kan jeg sådan set kun gøre, når jeg har lys slukket hen i værkstedet. Nu kan jeg jo godt lide at lave film her på YouTube. Og en gang imellem, så kommer der også en masse spændende kommentarer. Men en gang imellem, så kommer der nogle kommentarer, som jeg tænkte sådan, er hvorfor noget? Og så en kommentar er kommet til den sidste film. For der er en, der har skrevet til mig, at nu skulle du lige huske, der skal være en refleks bag på sådan en cykel, for ellers så, hvis du bliver stoppet af politiet, så får du en bøde, hvis der ikke er en refleks bag på sådan en cykel der. Jeg forstår ikke lige helt, hvad jeg skal bruge den kommentar til, fordi at prøv lige så her. Nu ved jeg ikke, om det måske er mig, der har overset noget, eller det er personen, som har skrevet den kommentar, som har overset noget. Så var det med over med en nytænding af julepynt for i år. Jeg tror lige, den skal tørre lidt, fordi den er lidt uriget. Hold kæft, der roder han, mand. Det er helt vildt. Måske skal jeg lige gøre den her. Vi hænger den lige her over drejebænk lige til at starte med. Ja. Det var helt rart at få det overstået med at få det her julepynt pillet ned. Nu er klokken så blevet 12. Ja. Så nu kan det godt være, at jeg lige skulle gå ind og tage noget at spise, inden at jeg begynder måske at få lavet lidt system i alt det skrammel, jeg har lige her lige nu. Ja. Ha! Det var meget bedre! Eller i hvert fald lidt bedre. Ja. Nu må jeg hellere se, hvad jeg kan gøre ved den her møjret her. Hvad er det så lige, vi er ude i her? Nu er det aldrig nogensinde skide godt med sådan nogle tørstativer her. Så vidt jeg husker, så har jeg pillet med det her før, fordi at... Jeg synes, det forekommer de her bolde, som der sidder her i, det er noget, jeg har rodet med. Men det, der er jo sket her, det er, at den her fætter her, den er blevet bøjet. Så når man lukker den sammen, så griber den fat i den der møtsæk, som sidder der. Så det kunne godt være, at man måske skulle starte med at... Pille hele skidtet fra hinanden, så prøve på at rette det der hængsel op, og så kigge på de her rør indenunder, hvordan de har det. Fordi jeg har så lidt på fornemmelsen, at det rør, vi har her, måske er blevet lidt flag i det, og måske er noget lidt bøvet. We'll be right back.
prøve at se, om man kan rette det her fis her bare sådan nogenlunde op igen. Men problemet med det her skrammel her, det er jo, at som så mange andre ting, at det er det, man laver billigt, og det er det med noget vattet jern, det er lavet af, hvis man spørger mig. Og jeg tror jeg nok, det var noget med, der hvor det her tørresensiv var helt nyt, at i stedet for de der bolde, som sidder der, der har nok siddet sådan nogle nitter i, som jeg vist nok boret ud af en eller anden grund, fordi jeg ved at være meget løs i det. Og nu hvis det her, det skulle blive rigtig, rigtig, rigtig godt, så skulle man lave noget om på det her. Ja, fordi at sådan er med at sætte bolde og nitter og navler og alt muligt andet igennem sådan noget tyndvægget rør der. Det er simpelthen bare dømt til at gå galt. Ja, prøv at se her. Fordi nu er der sket en træls ting med den her fætter her, fordi at den har fået sådan en mega buler med bagsiden. Nu er det så, fordi at jeg har proppet sådan en underseng og nogle bakkebolle lige her. Men nu eftersom at der var nogen, der havde ved den her, så har den nu fået sådan et knæk her, ikke man kan se det her. Og så blev den sådan endnu mere flad, den skulle have, fordi den anden her, der sad bolden så faktisk godt nok lidt løs i, men det var ikke, fordi det var sådan helt tosset. Det er ikke så dårligt det her. Fordi nu hvis det her, det skulle blive super rigtig godt, så skulle man finde et eller andet, eller lave sig sådan en dør, man kunne banke ind i enden af røret, og få det her udvidet igen. Og så skulle man lave sig et lille stykke aksel, man kunne proppe ind i det her rør her. Og så bore et hul igennem, og lave en dejlig undersænkning i, den der, i det der stykke aksel der. Sådan nu, når man sætter sin lombakkebold i, og så klemmer røret flad her igen, og så man spænder det hele sammen her. Fordi så vil det ikke ske det der. Men nu ved jeg ikke lige helt, men jeg synes, at jeg gider til at rode med sådan en arbejdsproces i dag. Nej. Så det jeg tror, jeg vil forsøge at gøre, bare sådan lige hurtigt, det er så lige se, om jeg kan finde et eller andet, som jeg kan prop ind i den der, og så måske få det her rettet bare sådan lidt op, og så prøve at sætte hængslet på igen, og så få det til at bare sådan nogenlunde at fungere, fordi at det andet, som jeg kunne gøre, det er, fordi det der var problemet, det var nemlig, at en der møtsækker, der var kommet til at gribe fat i enden heroppe af det her lange hul her, så hvis jeg bare laver det her hul her lidt længere i den, det her hængsel her, så er problemet måske løst. Ja. Nu havde jeg ellers lige fundet mig nogle af mine dejlige spidtuddriver her. Fordi det var sådan lige før, sådan den her den passede lige til at kunne joske ind igennem det her rør her. Men nu har jeg så bare lige fundet ud af, at da det her skammel her blev lavet, så har man ikke boret huller her i. De er stanset ud. Så her ind i røret, længst den vej han er her, der sidder der stadigvæk en stump tilbage af det der skide metal om på den side her. Nu vil jeg så prøve med den her spidstang, om det kan lade sig gøre for mig at rette det her sådan bare nogenlunde op, fordi at jeg kan ligesom ikke få den ud, den stump, der sidder derinde i der. Og så skulle jeg også sådan helst gerne måske være heldig at få det her rør til bare sådan at blive sådan nogenlunde rundt i det. Nu er det jo lige så blød som at smøre det her. Nu burde det nok ikke ret meget bedre, det her. Jeg havde sådan en skummel idé også med at prøve at bruge sådan en stor låseringstank til at sætte ind igennem røret, så dreje rundt, men den passede ikke ordentligt, det der bue noget der. Hvad så med dig herovre? Det er jo der, hvor vi begyndte med sig selv om, at det var sådan, det var sådan rimelig godt. Det er der, hvor bolden passer meget godt lige her. Okay, prøvesamling. Nu er vi faktisk ved at have noget her, der ligner lidt. Det måske kommer til at virke bare sådan rimelig godt igen. Fordi at nu fik jeg alt det her justeret lidt, ja. Nu kan jeg så godt nok ikke åbne den stadigvæk, men nu er det så ikke fordi, at det er møtrikken, den går i. Nu er det så fordi, det er enden af min bold, så den går i. Fordi at jeg er nødt til at spænde det her lidt længere sammen, end det var før.
Så den ende er blevet lidt for lang. Men nu hvis jeg lige fjerner den ende der, så tror jeg, at den er der. Ja. Se, hvor længe det går, inden de får en krøllet igen, ja. Nu tror jeg, jeg har snakket om det før. Det var nok en af de første gange, jeg pillede med nogle af de der tøjstativer der, at det er sådan lige før, jeg kunne finde på et eller andet tidspunkt, selv at konstruere noget, der ligner det der. Men så skal det eddermame lave sådan noget, der kan holde. Nu hvis man tog sådan noget 3/8 vandrør, ja, og lave en masse buk og krummelure og alt muligt andet, og så måske selv kunne finde ud af at krølle et eller andet hængsler sammen, eller måske finde noget, der passer på sådan noget fis der, så tror jeg, det ville blive en hel del bedre end det der. Og specielt de der træls tråde der, som hele tiden knækker, ja, fordi at det er ligesom bare sådan nogle mega små punktsvejsninger, der er lavet der. Ja, fordi at nu hvis det var mig, så tror jeg måske, at jeg havde boret et hul igennem det her rør her. Så den her fætter var kommet ud om på den anden side, og så havde drejet den rundt omkring røret, sådan helt om på bagsiden næsten. Og så kom til at svejse den herinde bagved, eller et eller andet, så det er et par hæft på hver side. Det tror jeg måske ville holde en hel del bedre end det der, fordi at der er ligesom nogle af stederne her, som man kan se der, det er bare ikke længe inden, så knækker den også der, fordi den er ligesom begyndt at revne i malingen der. Og så er der så også nogle steder, hvor det sådan næsten overhovedet ikke holder sammen, ligesom den fætter, vi har der, ikke? Ja. Men! Igen! Det er jo derfor, det er så billigt jo. Ja. Så rydder vi lige op igen, ja! Det bliver jo nødt til en gang imellem. Au! Nu har jeg så fundet en dejlig, fin, grå bordplade frem her. Og det ved I måske godt, hvad det betyder, ikke? Ja. Så er der post til værkstedet. Og jeg skal lige hilse at sige, at turen fra købmanden af, synes jeg lige pludselig blev lidt lang, selvom det kun lige rundt omkring hjørnet, fordi at den vejer godt til den her. Nu vil jeg vildt gerne fortælle, hvad er den her papkasse her, men det gør jeg ikke. Og det var det for i dag. Ja, selvfølgelig skal jeg have bonusklip. Og bonusklippet går ud på det, som jeg viste i starten af filmen, ja. Fordi nu hvis der ikke er nogen, der har luret den endnu, så er der jo altså ikke mindre end to store, dejlige reflekser på de her baglygter. Den her er så mantel, jeg satte på med Dikken cykel i går. Og det der lyser på den her baglygte her, det er faktisk kun en diode, som sidder her, og to på hver side her, ja. Så de to felter her, det er reflekser, ja. Ekstra bonusklip, ja. Fordi det samme, det gælder jo med forlygterne jo, ikke? Ja, fordi at her har vi også en dejlig refleks hernede, ja, og det er kun herop, at lysdioderne sidder. Så jeg tror måske, at Madikens cykel, den er helt 100 ok,
hvis hun skulle møde dem der med blå syltetøjsglas op på tag. Og nu er filmen slut.